Jeg smiler også. Har du 2 gode flasker vin til mig her? Ja, jeg har 2 bedste vin. Med espresslevering? Yes. Fornemt. Yes. Tak skal du have. God dag, ikke? Ja, tak. Det er take på, hvad vi godt kunne lide at spise nytårsaften. Ja. Som snacks og en råderet. Der skal jo altid være østers på en eller anden. Det skal der jo. Ja. Og der er du jo østers maestro. Det er Østers Minestrone. Minestrone, lige præcis. Du får lov til at åbne dem, men jeg laver en lille topping til de her østers, som der egentlig er ret simpelt og ret nemt. Det her godt med peberrod og riber. Det er sådan en rivejern her. De er på Vesterbro. Vi er hjemme i mit køkken i dag. Studiekøkkenet. Ja, det er studiekøkkenet. Lige række mig fløden en gang. Jo. Det her, det er ret simpelt. Fordi man tager simpelthen bare masser af revet peberrod. Og det kommer vi bare op i sådan en lille bøtte her. Men det her, det er jo... fordi det her, der skal det bare stå og trække med fløde. Så tager vi lige lidt dejlig citron her. Ned i vores mix her. Og så giver vi det faktisk også bare lige en lille smule salt i sækken her. For lige at få alle de der stykker af det væk. Været inde hos vores gode venner inde i torvehallerne og hente den her fuldstændig fantastiske bergamotteolie. Så lægger vi den her fløde. Mit take på, hvordan er sådan en lille nytårsøsters. Nogle gange så står folk med sådan en østers, og så er der en, der har glemt at løsne den ordentligt, så står man sådan her. Ja, præcis. Og de har den hele inde i munden. Og det er sådan, Og slikker og skærer ud. Ja, præcis. Det er så piskert. Og det ser ulækkert ud, ikke? Ja, så har man bare lige hernede, ikke? Hele bund. Sådan der, og så får man den i den her. Så ruller olie der. Næste lille snack her, det er en agurk, hvor vi kommer en lille smule pisket creme fraiche. Ja. 38%. Meget vigtigt, for ellers så pisker det ikke, det kan ikke piskes tykt. Og lidt kaviar. Jeg tænker, Birk, hvis du gider at piske Det kan du tro. creme fraiche sammen med en lille smule salt og lidt citronsaft. Yes. Så det vi gør her, og jeg gør her, det er, at jeg skærer agurkerne ud i sådan nogenlunde samme størrelse. Og så tager vi Synes vi egentlig ramt ting, eller det? altså, Jeg elsker det jo. Ja, jeg elsker mig. Jeg elsker at se Jamie Oliver-programmer, helst fra før 2010. ja. Og specielt sådan noget rejseprogrammer, hvor han står på sådan en marked i Marrakesh med sådan nogle folk, der er helt væk. Ja. Altså er det sådan noget her? Lidt, det skal jeg have med nu. Og godt piske den sådan rigtig tyk. Pisket creme fraiche. Jeg synes jo ikke, man skal være fedtet med kaviar, når man bruger det. Så nu kommer vi lige sådan en ordentlig omgang ovenpå der, ikke? Sådan der. Og det er faktisk en rigtig, rigtig nem snack. Hold kæft, den er godt pystet, den creme fraiche der. Er du sindssyg, mand? Noget champagne. Og det er fra champagne. Det er fra champagne. Står det. Ja. Og det er jo lidt vigtigt jo. Lad os se, hvad det kan. Okay, det er lækkert. Altså, Næste lille nytårssnack, forårsrulledej, hvor vi kommer en lille sådan asiatisk tun tartar ovenpå. okay. Ja. Og vi skal faktisk lige bruge en æggehvide, så hvis du gider at slå et æg ud. Ja. Og Der har vi bare 4 stykker der, ikke?
Fordi så lægger vi det helt dejligt op. Sådan der. Det her ikke hvide. Vi får dem til at klistre sammen. Og så brusher vi det hen over de her. Men nu tager vi simpelthen sådan en her. Hvor vi ser, om vi ikke kan få... Så vil du lige prøve at se, om du kan få 2 ud af den der. Nej. Så tager vi en lille smule olie. Og et ekstra stykke bagepapir ovenpå. Endnu en plade ovenpå. Og så skal de en tur i ovnen på 160 grader ish i cirka 10 minutter. Så har vi nemlig tun tartaren. Det kan være, hvis du gider finde en skål. Ja. Det her tun her. Så skærer vi det bare ud i sådan nogle små. Og hvad er det for noget tun, Thomas? Det her, det er... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er ret sikker på, det er det der gode tun fra Spanien. Balfego, tror jeg det hedder. Vi tager en lille smule sojasauce. Sesamolie. Salt. Bare en lille smule. Sojaen er jo salt. Løg. Pureste løg. Og skær helt fint. Citronskal eller limeskal. Skal vi se her. De skal bare lige have sådan en gylden brun farve. Lidt over det hele. Skalotteløg, hvor man lige kan tage bunden af. Bare lige komme den på her. Server den. Altså, det kommer jo til at se ud af helvede til. Ja. Og jeg vil bare sige, at det smager hamrende godt. Næste ret, vi skal lave her, en hovedret. Der er lidt håndværk i den, men den er stadigvæk sådan, så man godt kan lave den derhjemme. Jeg har skåret lidt selleri. Der kommer vi lidt. Her så kommer vi lige, lader vi det sådan bare lige stå, og ikke røre for meget rundt i det. Og så begynder det ligesom at skabe den her sådan lidt stegte overflade på det hele. Og så vender man det rundt, og det kommer en lille smule smør i, lidt fløde, og så op og blende til allersidst. Ved siden af det her, der kan vi begynde at sætte hønsesaucen over. En lille smule olie i bunden. Lidt skalotteløg, timian, og lige ståelsen her. For saltet citron. Til sidst, god hønsefond. Enten hjemmelavet, det er sådan en ristet hønsefond. At vi skal til at begynde at have en lille smule fløde i. Og det her, det er sådan den sværeste del af processen, fordi at man vil ikke have, at den her mus eller fars, den skiller. Så vi tager ligesom en mayonnaise, kommer fløde i meget stille og roligt. Lidt mere fløde, tror jeg. Toastbrød i fryseren. Oh yes, we do. Yes. Ja, hvis det er tykkere end det her, så går det ikke rigtigt. Noget torskeløgn. Der har man sådan en i den størrelse her, ikke? Der er nok, hvad der er 100 gram her, eller sådan et eller andet. Det her, vi tager 3 skiver. Lidt fløde på. Mælk.
skal det her bare blende til det sådan er fuldstændig lækkert og mørt og så skal man ikke være bange for lige at give det en lille klat smør. Nu sigter vi bare lige den her lynbørge. Og så er vi lige tilbage her. Bum. Og hjem igen. Citronsaft. Sådan der. Nu har vi den her op og give den et ordentligt opkog. Fløde. Jeg synes jo, det er en super blærerøvsret, det her. De her artiskokker her, det er sådan nogle gode, bare helt almindelige syltede artiskokker, men hvor der er lidt struktur i. Nu kommer vi også bare på panden nu her. Lidt af det her lækre smør. Vi slår ovenpå her. Og så skal vi cirka have den her i ovnen i omkring 4 minutter på... Hvor mange grader har vi her? Ja. På 150 grader. Jeg vil lige sige noget. Jeg kommer lige, er det hele tiden, ikke? jeg kommer lige lidt smør i sovsen. Ja. Her. Se her. 4 minutter. Få det stegeoverflade på. Så tager vi bare en lille smule purløg. Sådan der. Og en lille smule salt. Olivenolie. Og lidt, nu skal vi se her, det har jeg her bagved. Lige lidt salt, flagesalt her oven på torsken. Og voilà. Der er enormt meget syre i artiskokkerne. Og det klæder det virkelig. Det hiver det virkelig sådan afsted. Ellers så kan det godt blive sådan noget, altså bagt torsk og tung sauce med masser af fedme. Det hiver det virkelig et rigtig godt sted. Ja.